Ja, hej Ole. Hej. Eller den lille Per, som er blevet til store Ole. Ja, det er snart længe siden. Ole Nøgman hedder det. Ja. Hvordan kom du egentlig med i det? Det var på samme måde som nogle af jer. Der var en avis dengang, der havde sådan... Der skrev de, at de skulle bruge nogle børn til at spille lille Per. Eller ikke børn til at spille, nogle børn til den der far til Pia. Og så sendte min mor billedet ind, ligesom din mor gjorde dig. Og så gik der lang tid, før vi pludselig hørte noget, og så var jeg ude på prøvefilmen, og så gik det slag. Ja. Da du var med i den første, da du kun var 5 år, ja, der var der jo ikke nogen skoleproblemer. Nej. Men der må der have været nogle barnepigeproblemer. Jamen, min mor tog med mig hver dag til og fra studiet på de første film. Der var også noget med mor. Jo, der var min mor også med. Så. For uden at passe mig, så passede hun selvfølgelig også de 2 andre. Hvordan var det at spille med paryk på? Det var varmt. Man brugte meget mere lys dengang også, fordi filmene var langsomme, rent teknisk. Man brugte meget mere lys, og det var meget varmt. Og vi havde meget mere sminke, end man har i dag. Sådan en rigtig gammeldags teatersminke. Først et valg, og så pulver udenpå, og så går øjnene og det der. Du ligner sådan en lille sort, strithåret fyr, men det var du ikke virkelig? Nej, jeg har altid haft sådan noget hår som det her. Ja. Det var paryk til at starte med, og så blev det... Da der var gået nogle år, så fandt jeg ud af, at det var for slemt med det her med paryken. Det var varmt om sommeren, når vi arbejder, så fik jeg bare mit eget hår sort i stedet. Når man nu ser det klip, som vi lige har set der, så ligner du sådan en lille kernesund, en krop, kan man nærmest sige, med en lille topmave. Ja, jamen, det var også en kunstig en, jeg havde brugt, der var bundet på ryggen. Ja, aha, du skulle se sådan ud. Ja, jeg skulle lige en tegneserie dengang jo. Tegneserien kom først, og så lavede man film over tegneserien, ja. Så jeg skulle bare ligne den tegne. Ja, ja. Og han var også en lille tykron en. Jeg tænker på, at man kan jo godt forestille sig, når du siger, at det er foregået over 3 måneder, ja, at man kan ændre sig på nogle tidspunkt. Mens man er barn. Men det kan man sagtens, man kan tage tænder. For eksempel? Jeg tabte tænder på et tidspunkt, og så måtte man lave plastiktænder, når du får en sted for. Det ved jeg ikke, om I har været ude for. Hvordan ser du ud, Bertram? Prøv lige at smile. Det er sket. Man kan jo ikke gå ud af en dør med alle tænderne i munden, og så komme ud på den anden side og mangle en tand, fordi der kan gå 2 måneder mellem optagelserne. Så jeg måtte have plastiktænder til at sætte på som reserve. Det er et kebis. Ja, som 7-årig. En eller anden scene, som... Du kan huske sådan noget helt forfærdeligt. Jamen, der er kun én. Og det var fra den film, der hed Fars Via på landet. Ja. Der er én scene, hvor vi er drevet til havs, mig og min storebror i filmen, der hed Ole. Og en anden en er drevet til havs i sådan en fladbundet pram. Fra vestkysten, vi er bare taget ud med en stage og uden åre, og lige pludselig så ligger vi altså midt ud i vandet. Og det skulle optages derude med fiskekutter og sådan noget, ikke? Ja, ja. Det er nemlig rigtigt. Og der var jeg altså bange, da vi sad i den båd og skulle filmes der, selvom der lå fiskekutter på begge sider af os, og der lå en robåd med folk til at fange os op, hvis vi skulle falde i vandet. Der var jeg altså bange, det ville jeg ikke lade mig.